Hvad, Emma, hvad står I og laver? Jeg synger. Hvad skal I synge? Arne er for cool. Er det fedt? Meget. Arne, han er for cool. Arne, han er for cool. Hvorfor er du så pæn i tåret? Jamen det er fordi, jeg skal være statist. Fedt. Ja, det er fedt. Ja, jeg glæder dig. Ja, det gør. Det er jo første forestilling i dag. Det er nemlig. Det er spændende. Yes. Hej Laurit. Hej. Hvad har du gået ved det hår? Det var Kiel, som der... Jamen, det ser nemlig pisse godt ud. Som der kommer og klipper mig, mens jeg ligger halv og sover. Hvorfor så? Det ser godt ud. Ja, ja. Hvad laver vi her? Vi laver noget sandwich. Til frokost, eller hvad? Ja, jeg tror, det er en form for frokost. Det lyder lækkert. Ser lækkert ud. Hej piger. Hvad skal I lave færdigt til i dag? Jeg tror, vi skal øve en tog. Okay. Hej. Hej. Jeg synes, hver gang jeg ser dig, så laver du ikke en skid. Jeg har lige været over at synge, og mit hold, vi er færdige i dag. Skal I så ikke lave mere i dag? Nej, for min lærer er her ikke. Og jeg har sat scene og tribune op. Okay. Det lyder godt. Ja. Hej, Sago. Hej. Hvad laver du? Jeg er på scenen til byen. Hvorfor ligger du og sover, når vi skal øve? Det er fordi, det er ret hårdt sådan at gå og arbejde sådan en hel dag. Så man har nødt til, man er simpelthen nødt til at få sin søvn. Så. Enig. Yes, nu er det blevet aften, og jeg står her sammen med... Magne. Yes, Magne, eller, er du klar? Eller ugens spiller. Ja, ugens spiller. Er du klar til show i aften? Det er jeg, 100%. Ja. Hvad med jer? Ja! Yeah! Hvad med jer, drenge? Er I klar til show i aften? Nej! Yes, som vi kan høre, så er god... der fucking god energi hernede, og vi er fuldstændig klar til, at det går ned i aften. Hvad så, gutter? Nyder I maden? Den er god. Er I spændende på den første forestilling? Vi er lige ved at planlægge, hvordan man ødelægger Mohans Birkenstock. Jo, altså, så vi kan høre, så der er ikke så meget fokus, for vi har lavet styr på det hele. Det kommer til at gå ned i aften. Det må få kom igen. Din mor er for gavmild, din far er 10 forskellige mænd, og min far, han kan tæske være en af dem. Og hvis du tror, at heldig gælder, må du hellere skynde dig hjem. Du giver mig spejl, når jeg disser dig. Men jeg er hook på at stabbe dig med trumf, dobbelt spejl med duk på. Ej, hvad så, Dunker? Er vi klar til i aften, Dunker? Åh, jeg fik det lige i øjet, mand. Dunker, er vi klar til i aften? Jeg fik det lige. Emilie er sindssygt. Hun prikker mig lige i øjet med den der børster. Ej, kan man sige. Hvad siger resultatet i FIFA? Lad lige være. Hold lige kæft. 4-3, han er ved at tabe. Han er ved at tabe. Det er derfor, vi ikke får noget svar.